makkerligt og fint og fint. Så nu spørger jeg dig, Julia Munk, om du vil have Jesper Ronald Jensen til ægteskab. Samme måde spørger jeg dig, Jesper Ronald Jensen, om du vil have Julia Munk til ægteskab. Ja. Efter I nu har erklæret ved ikke hinanden, så begynder jeg herved at være ægtefolk. Vi har valgt at udveksle ringe, som symbol på det bånd, der nu binder os sammen. Så det må I gerne gøre nu. Jeg ønsker et stærkt og et smukt liv sammen, og jeg ønsker en fantastisk dag sammen. Ikke bare denne dag sammen, men resten af dagen. Sådan.